Om et øjeblik byder vi traditionen tro på kongelig underholdning fra London. Når du har valgt en sund livsstil og vil passe på din krop, er Kellogg's Special K en god start. Kellogg's Special K er store, sprøde grovflager af fuldkornshvede og ris med en dejlig smag. Kellogg's Special K, når det skal smage godt at leve sundt. Batteries simply don't know how to quit. Goddag. Det er nu 5 år siden, jeg startede Larsen Rejser, og det skal fejres med en masse gode jubilæumstilbud. For eksempel Tyrkiet fra 1998. Bestil din rejse nu og vind 1 million kroner. Hent det store nye rejsekatalog i Jysk Sengetøjslager. Godmorgen, Martha. Godmorgen, Frost. Værsgo. Martha, skynd dig at komme. De har taget frøken Ellen. Nu spørger jeg dig for sidste gang. Hvad kommer i den? Er den svagere, som den går? Jeg siger det aldrig. Hvis du vil se din Richard igen, så siger du det nu. Kun den friske fløde og naturlig rapsolie fra marken. Hvad mere? Lidt salt. Hvad er hemmeligheden? Der er ikke nogen. Slip hende, omgående. Oh, Richard. Fik det presset ud af mig. Det skal du ikke være ked af, lille Ellen. Den gode natur kan ikke kopieres. Og slet ikke af folkene fra Idelholm. De rene og naturlige har aldrig ligget for dem. Så nyder vi naturens smag. Og nu får glemme som ved et trylleslag. Første nytårsdag vil TV2 og Det Kongelige Teater gerne invitere dem til nytårskoncert. Her på Gamle Scene vil Det Kongelige Kapel, under ledelse af Paavo Berglund, spille et stort, righoldigt program. Jeg vil ikke afsløre, hvad det er, men jeg kan sige, at champagnegaloppen den vil lyde. Blandt solisterne er Inger Dam Jensen, Gert Henning Jensen, og jeg selv vil gerne have lov at gelejde dem igennem koncerten, og jeg hedder Guido Beipetalo. Velkommen i Det Kongelige Teater, første nytårsdag. TV2 og Den Danske Bank præsenterer nytårskoncert med Det Kongelige Kapel. Jakob Haugaard og Lotte Heise tager på ferie sammen. Vi skal herover. De er i byernes by, hvor Jakob ser på kunst. Okay, 2 times Eiffel Tower. Og Lotte tjekker moden. Tag med til Paris mandag 20.30. TV2 og SAS Jackpot præsenterer Jakob og Lotte i Storbyen. Det nye år på TV2 begynder med en nyhed. Her kommer en quiz. Ja, hvad er det, der er 25 cm langt og kommer hver mandag? Det står der. Der står, hvad er det, der er 25 minutter langt og kommer hver mandag? Mandags chance. Og så inviterer vi den med til VM i standarddanse for professionelle. For første gang deltager det danske par Charlotte Jørgensen og Jens Werner. Skønhed kan være en forbandelse. Det vil de opdage, når vi sammen med supermodellen Christy Turlington tager dem med bag scenen og kameraet. Elvis, Elvis, Elvis. 3 gange i januar fejrer vi The Kings 60-års fødselsdag. Blandt andet i en billedkavalkade over kongens liv og i en stor hyldestkoncert fra Memphis, Tennessee. Far og søn tager fat på opdragelsens svære kunst. Vi hedder Valle og Volm. Finn Nørbygaard og Henrik Krogh i en ny serie om opdragelse, hverdagens fare og udfordringer. Så er de her, familien Ewing fra Southford med J.R., Bobby og Pamela, Lucy og alle de andre. Vi viser hele serien med afsnit, der aldrig tidligere har været vist i Danmark.
Fra producenten af Beverly Hills 90210, en ny miniserie med masser af romantik og spænding. Det falske paradis. Hun er den unge sygepasser, der skal tage sig af den kræftsyge Victor. Julia Roberts og Campbell Scott i kærlighedsdramaet Dying Young. At vokse op i et engelsk arbejderklassemiljø er en barsk affære. Catherine Cookson, der er en af Englands populæreste forfattere, har lavet denne historie om kvarteret med de 15 gader. Steve Martin, Danny Glover, Kevin Kline og Mary McDonnell i en by, der er ved at gå i opløsning. Og så kommer Krummerne. Vi viser den første af de tre film om den skøre familien Krumborg.